Nå, drenge, vi har købt noget fra Taiwan Guns, Daniel, han har købt nogle våben her, men han har købt sådan her, der er på tilbud lige i øjeblikket, til 4 euro. Det er sådan en holder til ting og sager, men til 4 euro. Prøv at se, hvad den bliver spændt om bagpå. Jeg viser lige. Der er kæmpe bånd til at spænde den ind her. Der er bånd her til at spænde rundt om, og man kan lige have den udenover sin dragt. Og man kan have alle sine magasiner i. Det er lige meget, hvad det er for magasiner, man har. De kan låses med elastik her. Og så er der store clips her. Og der er sådan nogle spændende noget til at spænde ind også med herop. 4 euro. Eller 5 euro. Det er billigt. Plus. Og så den der for 4-5 euro. Og det er sådan, man kan sætte ned i bæltet. Og den kan justeres i alle de dele, den skal være. Og der kan man så have sin pistol i. Så man kan rende rundt på den. Det er smart, men det er jo tilbud, de kører med nu. Og hvis de er interesseret, så skal vi bestille nogen hjem af dem. Ja. Sådan det er jo. Det går rigtigt, Anders. Jo, vi regner med at bestille nogen hjem. Ja, vi køber i hvert fald for 4 euro eller 5 euro. Det er fandme billigt. Sådan der.